Rasmus Lauritsen, du har trænet med siden i mandags i din nye klub. Hvordan har den første uge været? Den har været meget hård, synes jeg, men vildt spændende. Jeg føler virkelig, at jeg har fundet ud af de her træninger. Det skal nok blive rigtig godt, det her. Det er jeg virkelig sikker på. Du har skiftet til Vejle Boldklub. Hvad er dine forventninger til dit ophold her? Det er, at jeg udvikler mig sammen med holdet, og at, ja, at vi får en god sæson, hvor jeg får en stor rolle. Jeg vil ikke komme her bare for at sidde på bænken, så jeg vil sætte mit præg på holdet og få en vildt god sæson og forhåbentlig være med i den sjove ende. Hvad er dit indtryk af det nye italienske trænerteam og så Johan Sandahl? Altså det er folk, der virkelig ved, hvad de vil, og der er en idé med alt, hvad vi laver. Så, og så, så har jeg lært en masse ting rent forsvarsmæssigt, som jeg måske ikke blev kommenteret så meget på, da jeg spillede Skive, hvor det mere bare var at spille kamp her, der får jeg virkelig detaljetræning. Så det er også lidt nyt for mig. Jakob Schoop sagde lige før, at du havde dækket Dom ud af træningerne. Er du en af de eneste spillere i første division, der kan matche Dommen fuldkommen? Ja, jeg ved ikke, om vi så kampen herude. Altså, jeg ved ikke, om han havde skudt på mål i den, dengang vi vandt 2-0 her. Det, ja, han er en lille mand ved siden af mig.